Ja, det var jo Victor Borge, det handlede om. Og Vi spiller så pænt. ja, så nydeligt. Ja. Og nu står jeg her og skal forsøge at interviewe dem, som er blevet interviewet af altså mange hele verden rundt. Ja, desværre. Og hvad skal jeg finde på? Ja, altså det nærmest ikke nerve for mig at sige, hvad er det første spørgsmål, de har fået? Det er netop det. Ja. I aften i hvert fald. Ja. Jeg tror nok, jeg kan sige, at det gennemsnitsspørgsmålet er de aldrig alvorlige. Ja, det synes jeg er sådan et ordentligt spørgsmål, for jeg er jo altid alvorlig. Jeg kan jo ikke gøre for, at folk lærer af det. Ja, Det kan de bare se mig. Det bliver da ret alvorligt, at man kan rejse over hele verden, ikke sandt, og få folk til at sidde og høre på en i 3 timer. Ja. Det er sgu meget alvorligt, synes jeg. Ja, det synes jeg da i hvert fald, det er det. Apropos verden, der er vel... Hvilken verden tager de nu? den, de har rejst rundt i. Nå ja. Ja. Ja, hvor var I det fra? Det har vi jo ikke talt om endnu. Hvad skal jeg finde? Kan det ikke sige mig, hvad jeg skal gøre her i denne situation? Jeg sæt dem ned. Ja. Vi kan jo alle mennesker sidder jo ned her. Det er et morsomt program, de har her. Ja. Jeg mener... Ja, man kan da ikke mere end mor sig over Det er blevet det i hvert fald, nej. Nej, men det er ikke dig, de har let. Og Det synes folk jeg morer sig her. Sig mig, Ja. der kan vel være forskel på publikum? Jo, der er mænd og kvinder, der er jo... og børn, og... Det er der jo mange af. Var de bange for svenskerne? Ikke alle sammen. Nej, jeg var ikke bange for svensker. Jeg synes, svensker er jo rare mennesker. Ja. Altså, rare mennesker er jo rare mennesker. Der er nogle mennesker, jeg ikke bryder mig særligt om, og det er de mennesker, jeg ikke bryder mig om. Og det er jo altså... Jeg synes ikke... Altså, her med nationaliteter, med undtagelse af naturligvis, at jeg er dansk, og det er jeg jo vanvittigt glad for. Og særdeleshed, at jeg får lov til at gå ud i verden og tale lidt om Danmark. En gang imellem, så behøves det jo, fordi nu med alt det her mærkelige ting, der sker herhjemme, de der pornografiske udstillinger osv. Det er det første spørgsmål, man bliver spurgt, og så må man jo som en god soldat prøve på at bortforklare det. De spørger jo aldrig om de gode hospitaler, vi har, alle gode forhold. Det. og det er jo en vis glæde at kunne oplyse disse journalister, som spørger om det eneste spørgsmål, som du lægger dem på hjertet. I hvert fald det er de mest, hvor de største overskrifter på, ikke? Og hvordan med pressen? Hvordan føler de den behandlet af pressen? Kritikere har virkelig givet mig en stor hjælp. Ja. For jeg tager mig meget af, hvad man siger. Jeg tror nok lidt hvad hedder det? Hvad hedder det? Ja, hvad skal man sige? Forfængelig i den retning. Det tror jeg, vi er det. Vi vil jo gerne være velsete og blive rost. Det var man jo som børn. Det hører jo med til ens liv, ikke sandt? Der er man over en lille portion. Når et barn gør noget, han synes er rigtigt, så skal jeg se mor, ikke sandt? Jeg kan gøre det, og se far. Ja. Eller omvendt. Man på, hvem der er omkring barnet. Nu skal vi være alvorlige. Ja, nej, det skal vi nu ikke, men... Det er pænt slip, jeg gør det. Det passer jo til deres håndklæde der. Ja. Jeg har også tænkt på at købe det. Jamen, det skal jeg også gøre. Skal vi have en af de melodier, de tager frem? Ja, det bliver altså 2 kroner ekstra. Ja, men det klarer vi. Fordi det er jo... Nu er det meget sjældent, jeg herhjemme har lejlighed til at stå til ansvar for, hvad jeg siger i virkeligheden med et personligt interview på television, hvor jeg ikke kan skælde nogen ud for at sige noget forkert, altså noget, selvom jeg måske har sagt det. Så vil jeg også have lov til at sige, at nej, måske skal jeg ikke sige det, fordi det... Lad os høre. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Nå. Ja, men skal vi prøve, at vi kan bringe vores fløjel i den rette stilling?
Jamen det er det jo allerede ikke noget sted. Nej, ikke helt. Står på 3 ben, ikke sandt? Det kan det ikke. Ikke helt godt. Men han skal ligge ned. Hvis de vil hjælpe mig, så... Jeg skubber her. Nå, skub der, så står jeg her og ser på. Sådan. Det går lidt. Ja, det er fordi, det går på ruller. Ja. Nå. Det er vel mikrofonen. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har jo ikke prøvet det. Men så, det er jo ligesom om, det er... Nej, jeg tror ikke, jeg kan bruge det. Jeg kan jo ikke stå op og spille, det er jo sådan lidt svært. Der var... Mange tak. Sid ned. Jeg tror, når vi taler om disse sange, nu lyder det som om det her program er forberedt. Det er det jo slet ikke. Men det er det bestemt ikke. Det kan man også godt høre, synes jeg. Men jeg mener, fordi jeg siger meget mere, end jeg egentlig havde tid til at skulle gøre. Men der har jo været en del taler om, som de måske har læst i aviserne, at jeg skal medvirke ved et H.C. Andersen taping sing, altså hvor jeg skal læse hans eventyr. Og det er vel derfor nærmest, at de bad mig spille noget af musik til H.C. Andersen. Ja. Nå, var det det? Nå, så skulle de som mænd have sagt det, fordi det er jo... Jo, jeg kunne også godt lide at sige, og de spurgte mig før om jeg... Ja, men det er ikke dejligt at høre folk lære, man kan det. Og jeg ved ikke, jeg overskrider, som jeg siger, mit velkommen, men det er jo netop den slags ting, som det hele går ud på, ikke sandt? De her manuskripter, som er jo sådan en gang imellem lidt kedelige, ikke sandt? Det man selv naturligt kan gøre. Det var bare det, jeg ville sige. I går havde jeg moseand, det er jo dejligt. Nej, det er dejligt. Det er jo lige tiden nu med moseand. Det skulle moseanden bare vide, hva'? Det gør den ikke. Ja. Nå, hvad var det nu, jeg skulle her? Nå ja. Det var hvad for noget? Hos Andersen. Ja, han har jo aldrig skrevet noget musik. Det har han ikke. Så er det var en helt forkert forestilling her. Ved I, hvorfor jeg bliver ved? Ved I virkelig, hvorfor jeg bliver ved her? Det er, fordi jeg ikke har andet at gøre. Og så morer det mig, fordi det kan jeg jo ikke gøre noget andet sted i verden. Gå og tale sproget, som jeg kender så godt, for et publikum, som ikke forventer et forestilling, så videre. Det er jo fuldstændig unik for mig at få lejlighed til at med en intelligent og storartet impresarie. Nej, virkelig en konferencier, som kan give igen og forstå sproget, ikke sandt, og kan tale det nogenlunde ordentligt. Det er... Nej, det er jo noget, jeg ikke har fået lov til at gøre i 40-20 år. Jeg skal bare være hjemme på tirsdag. Og hvem var det, de sagde, at jeg skulle spille H.C. Hvad for noget? Hos Andersen. Nå, det er ham med alene, ja. Ja. Som de skulle læse noget. Hvis de har lyst til at komme tilbage til forestillingen en anden dag, må de være hjertelig velkommen.
Bare sig mig, når de kan. Jeg var sikker. Jeg har været med til mange ting i det. Ikke endnu, ikke endnu. Det er kun begyndelsen, det er. Den her aften glemmer jeg ikke. Det kommer de heller ikke til, for den var jo evigt. Det behøver de slet ikke at huske på. Nej, men det er da morsomt. Altså, jeg ved ikke, om det er mor og publikum hjemme, der sidder og gaber og trætte, ikke sandt? Og sidder og siger, hvad det var noget pjat. Man skal altid være lidt forsigtig. Men så er der jo den gode ting, at de kan jo altid lukke af for kassen, ikke? Men det har de ikke gjort, det tror jeg ikke. Nej, de er der nu. Hvor er de? Er der nogen? Er der nogen herinde, der vil bytte med mig? Hvad? Det er der ingen, der kan. Nej, det er svært at hamle op med, men jeg prøver, jeg gør mit bedste. Nå, det er jo Niels Jørgen Kaiser, der har tabt væk der. Nej, jeg troede, det var chefen, der stod der. Det var undskyld, Niels Jørgen. Ja. Ja, han er stoppet og bliver helt nervøs, og vi ødelægger. Nej, men det... Hvad var? Nej, vi skal... Men det er virkelig tilfældet, at de kan nok se, at det morer mig, og selvom jeg kun er den eneste, det morer, så for mig er det jo også sådan set nok, ikke? Men det er virkelig, det står jeg pludselig og tænker på, at det er første gang i 40-20 år, jeg får lejlighed til, uden at skulle noget, altså. Uden at skulle ved klaveret, altså. Nu skal jeg snart noget, ikke sandt? Jeg skal snart spille H.C. Andersen, ikke sandt? Ja. Og det er jo virkelig fornøjeligt, sådan at stå og småpludre, ikke? Og folk morer sig. Det er ikke noget så dejligt som det er jo godt, ikke sandt, at man kan lide. Ja, der hostes jo lidt der alligevel. Og jeg er gå tilbage til tobaksrygningen. Nå, hvad var... Ja, hun er der. Uha. Det var da mærkeligt. Undskyld, er det en ung mand eller en ung pige deroppe? Er det en af publikummerne, der hører? Det ser hun slet ikke ud til. Hun skal med i Drot og Mask. Som Moseand.
Thank you.